Det hjælp. Livestream højre eller venstre? Højre eller venstre? Marco, hvad fik du om? Nå, slå, lad os se. Nå, hvor mange tror du der er tilbage? Jeg kunne høre et skrig. Jeg kunne høre dit fodtrin. Løb slå, løb slå. Hvad er det? Hvad er det? Gå væk! Gå nu bare væk! Gå nu bare væk! Gå nu bare væk! Gå nu bare væk! Ej, det er sjovt! Hvor er det godt, mand! Hvad med det? Slå, hvor du henne? Oh.